Ikke så. Vil du gerne have den? Vil du gerne have blyanten? Hvad? Vil du gerne have blyanten? Skal vi lave musik? Nej. Ja. Nu finder en ske til dig. Se her. Au! Kan du lave musik? Fik du skeen? Er den god? Ja, er det en god ske? Hej. Hej. Hej, musen. Are you filming her? Mhm. Hej. Har du fået en ske? Må jeg låne den? Skal du have den igen? Skal du have den igen? Skal du have skeen? Skal du have skeen? Skål. Jeg vil sige. Hun vil gerne have blyanten nu.